velkommen til Fantastisk Videopodcast med her. Ting og sager. Midt i ferien. Vi har alligevel fået nogle ting. Og et dejligt vejr. Ja. Varmt. Varmt. Det bliver varmere. Siger det. Skal nok gå. Ja. Vil du starte, eller skal jeg starte? Eller? Jeg vil godt starte. Hvis du kan godt starte hjemme. Så kan vi lige komme op til overfor. Ja, tak. Der er kommet en fantastisk flot bog, der hedder Adrastea, som er noget græsk mytologisk. Prøv lige at se kortet. Adrastea er så heldig at have levet rigtig længe. Vi snakker 1000 år. Og er nu træt af det, og vil egentlig godt tage ud på en tur og finde ud af, kan jeg ikke godt slippe for det her evige liv. Og det handler den om. Og Adrastea, jeg tjekker lidt optrædet, eller bliver tit set i sammenhæng med Nemesis og de der ting. Så der er jo sådan noget med, måske har han ønsket sig det liv, og så har han fået ud af, det er ikke immortalitet. Ja, så finder alle mulige andre dør, ikke, og jeg lever videre. 280 simpelthen. For det er en rigtig flot bog. Ja, det er det. Ja. Det må man sige. Og hardcover og flinke ting. De bliver jo inspireret alle vegne fra, og Miss Marvel er for tiden en tv-serie. Det her er ikke helt fra starten, det er et nedslag midt i det hele. Bind nummer 1-5 af Beyond the Limit, som er en miniserie. Og men en ny serie med Kamala Khan, som også er hende, hvis Tickets tv-serie kender i øjeblikket. Ja. Som kører på alle de der kanaler. Disney. Det er Disney Plus, som er, der er sne. Jeg anede det ikke, men det var der. Til 155. Hyggelig sommerlæsning. Mindre hyggeligt, men ikke mindre spændende og flot. Orphan and the Five Beasts. Orphan er denne her kriger, pige, tror jeg det var, som er prøver at, eller er ude mod fem onde, lad os sige det sådan. Og de skal, eller hun skal, hun vil simpelthen have hævn, for de er ved at korrumpere landet. Hvor er landet ikke efterhånden korrumperet? Så lad os sige, at det er en pastiche over det virkelige liv. Den er blændende flot tegnet. James Stockhoe har gjort det, og det er 190. Softcomer 190. Jeg var lige ved at kunne se det. ikke så meget for gyser, men her er mørkekammeret. The Dark Room. Man har, der er et kamera med et billede på af det sande ondes ansigt. Og de kan ødelægge New York City. Og det handler denne her meget fine hardcover om til 190. Fra, så du hvor den var fra? Image. Image. Og det er, hvad hedder han, Gary Duggan, som mange vil kende fra X-Men, som har skrevet historien. Og så er det, jeg elsker sådan noget her, jeres nyeste favorittegner, Scott Brunkristano. Og han tegner også bravende flot, altså. Der er virkelig knald på. Image oppe i hjørnet, og jeg sagde 190. Indimellem så kan man godt sige, at de trækker den lidt med alle heltene om og om igen. Men det er som synes du om, det? Virkelig? Der er nogen, der fortæller mig, det synes de. Men Justice League er der kommet en miniserie nummer 1-7 er samlet her, og der er ikke flere. Det er som om, at hvad skal man sige, den her cartoony-stil, den nogle gange hiver fat i folk og får nogle ordentlige historier ud. Altså nogle lidt bedre historier. End the usual run of the mill. Man kan godt sige, jamen okay, så er det nemt at fordøje for øjet, men historien er faktisk bedre. Der er en skurk med, vi kan godt lige få et glimt af ham, men kun et glimt, som er værre end Darkseid. Og det siger ikke så lidt. Darkseid er også med. Og alle mulige helte. Supermanden. Og jeg så også Elongated Man. Det er lidt siden, jeg har læst bladene, men det var en rigtig god historie til. 165. Ja, jeg tager min førhånd med, for jeg glemte min læsebrille. Tak for hjælpen. Suicide Squad, Get Joker, Alex Maleev tegner. Og så er det fuldstændig lige meget med alt muligt andet, men det er faktisk også en rigtig god historie. The Joker Must Die, anført af Red Hood, tidligere Robin, slået ihjel af Jokeren. Brian Azzarello, som mange vil kende fra alle mulige krim noir ting, fortæller altså også en bravende god historie. Den er i plastik, men den var engang i de der hæfter lidt større fra DC's Black Label, og det er vældig godt.
det, man kan både læse historien, så kan man sidde og bladre, og så kigge, og så læse og bladre og kigge, der man får virkelig noget. Til 235. Og i Danmark er der også sket en masse ting. Ivo kan blandt andet komme med en sommerferiehumørperle, som jeg ikke har taget med, Panterne nummer 2. Men det er bare en sommerferiehumørperle, og en anden sommerferiehumørperle er Den Ekstraordinære Rejse nummer 4, som nu er kommet i blå. 1, 2, 3 var i rød, om de her to fantastiske børn, med fokus på pigen, og det er jo sindssygt flot tegnet. Og det er også en rigtig god historie. Nu er jeg jo meget barnlig, lagt an. Prøv at se her. Den er skrevet for børn. Den er skrevet for børn, men, den er rigtig god. Jeg kan også godt lide den, og den er meget, meget flot. Altså, man vil virkelig få noget ud af det, man kan fordybe sig i billederne, man kan, altså, der er detaljer, der er baggrunde. Det virker godt. Og der er en hel del humor også. Også det. Ja, det skal der jo næsten. Altså. Jo, men plus, også synes noget af det humor, som måske forstås af en voksen mere end et barn. Ja, der er sådan små hints. Ja. Men den er i hvert fald anbefalesværdig til 189. Men man skal starte med etteren. Jeg kunne se det. Og det er de røde ben. Nu er det blå. Ja. Ja, fedt. Der kommer to mere i blå, og jeg ved også, der kommer grønne, har jeg set. Ja. Så ved du mere, end jeg gør. Jamen, det er, fordi jeg har kunne ikke lade være med at gå på det der sådan, internet. Jamen, jeg har to bøger med. Charles Stross' Invisible Sun, som er bog nummer 3 i Empire Games-serien. Og Charles Stross er jo altid godt. Det har med Laundry Files blandt andet, som jo er humoristisk ud over alle grænser. Han skriver rigtig godt. 130 kroner. Og så har jeg Becky Chambers' A Prayer for the Crown Shy, ja, til 200 kroner, som er bog nummer 2 i Monk and Robot-serien. Og Becky Chambers er også en af dem, der virkelig bøger. Så to holdebøger. Og så ville jeg jo gerne have haft nogle manga etter med, men der er ikke ligesom lige kommet nogen. Så jeg tænkte, ved du hvad, så tager vi en 11'er med. Berserk Deluxe nummer 11 er lige kom. Og den koster 450, ligesom de andre Berserk, og er noget af det rigtig hårde manga. Jeg tegner den her. Så, hvad skal du se den der? Ja, den er godt. Op, skal vi lige lade folk derovre se den også? Ja. Så lad gå det. Berserk, det er godt. Og så synes jeg lige, jeg vil nævne, at i den her uge, og kun i den her uge, har vi 10% rabat på Games Workshop figurspil. Sådan at forstå, det er ikke Black Library-bøgerne, det er reelt spillene, men det er selvfølgelig også core rulebooks til spillet. Ja, så. Men alt Games Workshop, så synes man, at man mangler noget der, så kom ned forbi i den her uge, eller gå ind på hjemmesiden og bestil det. Man kan ikke se tilbudspriserne på hjemmesiden, de bliver trukket i det, vi sender det. Kom ind i den kølige kælder. Indtil vi tænder lamperne. Så koldt igen, så det gør. Nej, de er ikke så varme, som de var engang. Det var, hvad vi har for i dag. Kan I have det godt?